Vi står overfor og hjælper hinanden alle sammen i det her frivillige formidlingsarbejde om det tredje testamente. Og det, vi er ligesom tandhjul på et stort tandhjul. Vi alle sammen hjælper hinanden. Og uden alle har betydning, både på den ene og den anden og den tredje måde. Så der er meget at sige tak for. Tak for alle foredragsholderne i dag. Musikken og alt, hvad der er kommet frem af den ene og den anden slags. Jeg synes, at efterhånden vi blev rigtig, rigtig gode til at holde foredrag for hinanden og, og alt det her med musik og foredrag. Og det er bare lidt famlende til at begynde med, at vi må jo lære det hele selv. Især når vi vil tale om det tredje testamente, som ingen før havde talt om. Det var jo en helt ny opgave, vi havde fået. Og derfor har vi jo lavet også alle vores egne brosyre fra 2003 med hjælp fra Rolf Elving og Birgit Møge Madsen dernede og Søren Jensen og alle mulige. Vi har jo hjulpet hinanden hele vejen igennem og med at holde udstillinger og med at få det startet studiegrupper op rundt omkring i landet. Der er rigtig mange studiegrupper, der simpelthen er i direkte opstået på grund af det arbejde, vi har lavet med de 259 udstillinger, vi har lavet i Danmark. Og det har jo simpelthen, altså, Ejner har kørt studiegruppe i Aalborg, Karl over i Odense, og der er også Market, der kører i Aarhus, og Bo, der, som ikke er, har ikke kunne komme, skulle passe sine egne børn i dag, så derfor, han holder i Horsens, og der er mange andre, jeg ikke har nævnt, der kører studiegruppe, og det er direkte, der er mange, der sagde til mig undervejs, hvad nytter det, hvad nytter det, Jan, hvad nytter det der, det arbejde? Og der var jo rigtig mange pessimister og sortseere, dem er der rigtig mange af. Og men dem gider vi ikke høre på, fordi de hjælper. Og selvfølgelig nytter det, det nytter i den grad. Det nytter også i den grad, vi har ført ret, at vi har, nej, vi førte den ikke. Vi lod os drage ind i den retssag, som har varet i næste 10 år, før vi frivilligt opgav den ved Højesteret, nej ikke ved Højesteret, ved Menneskeretsdomstolen i Strasbourg. Vi havde faktisk ført den derned, fonden, det tredje testamente, med Helbe og mig, Helbe og mig, havde ført den helt derned. Og vi fik den skrivelse tilbage, men vi havde faktisk bare skulle udfylde skemaet lidt anderledes. Så kunne vi køre videre ind til 3. september i år, der løb fristen ud. Men vi opgav det en måned før. Vi sagde, vi opgav det ikke, men vi indstillede det med vilje og bevidst. Vi tog et møde om det, og så sagde vi, stop, nu er det nok. Altså, fordi retssystemet er vi godt klar over, som Martinus siger om det kære danske retssystem, er det er oldnordisk, skriver han i rådsreferaterne. Så det, vi kommer aldrig til at vinde der. Aldrig nogensinde. Det er heller ikke den måde, den nye verdens kultur skal. Vi skal slet ikke vinde på den måde. Vi skal vinde ved, at vi overtaler os. Bevidstheden om, at det arbejde, der er gjort med at forsvare værket, uændret, uden at blive rettet komme, med de samme sideantal, man har studiegrupper i Danmark, der sidder og læser med det samme sideantal, som man Martinus læste i siden 1932. Det er ret enestående, at det kan lade sig gøre. Og det var fordi, der var nogen, der satte foden ned og sagde, nok er nok, stop, stop. Og det har hele, vi alle sammen lært af det der. Og jeg er sikker på, at om nogle år, om få år, så vil alle forstå, om 4-5 år måske allerede, vil mange forstå det kæmpe arbejde, at hele den gruppe af folk gjorde, ved at sige, der må ikke ændres. Som Martinus selv sagde til Rolf Elving i en samtale, for helt fortvivlet, hvad skal vi gøre med det værk her? Det er ret enkelt. Der må ikke ændres et komma noget sted. Og det er den der bevidsthed om, der må ikke ændres et komma noget sted, den vil binde indpas fremover, og vi skal alle sammen hjælpe hinanden med at udbrede den bevidsthed om, at der ikke må ændres et komma. Og som også Karl sagde meget tydeligt, det er jo dejligt, at man sidder på det, man er on the same page, man er på den samme side. Og det er jo rigtig godt, at vi er nogen, der har forstået det, og der bliver flere og flere, der forstår det. Og vi husker jo alle sammen fra skoletiden, når der kom en ny bog ind i klassen, lavet en ny forfatter i en ny udgave, så skal man sidde og råbe til hinanden, hvad sidder der på. Og det er jo ikke praktisk, og det er jo ikke kærligt, det er besværligt. Det kærlige er, at det er let. Vi gør det let for hinanden. Det er det lette. Du skruede lyd ned, gjorde ikke godt? Ja? Nej, okay. Så, jeg synes bare, den dæmpede lige, husk. Nå, fyld med det. Jeg må række hånden op, hvis I ikke kan høre, hvad jeg siger. Men som sagt, temaet, vi startede med, det var tilgivelsen, og det ved jeg godt, at rigtig mange inden for salen forstår. Jeg tror, vi, der sidder her, forstår det. Jeg var rundt og talte med nogen i kaffepausen, og der. Mange forstår, at det, vi gør, det er rigtigt. Og vi er dybt overbevist om, at det, vi tilgiver,
dem, som, hvad skal vi sige, krænkede os, trodsede os, eller hvad de nu gjorde, hvad vi vil kalde det, vi må simpelthen tilgive dem. Og selvom de var vores fjender, så må vi lære at forstå, at det er jo det, åndsvidenskaben først og fremmest lærer os, at vi skal lære at tilgive dem, der ikke kan. Han siger det bare for ordre over til, I må lære, nogen for ordre over siger, I må lære at forstå, at tilgive dem, der ikke kan lide jer. Den ene udtalelse, han har i mange foredrag, I skal lære at tilgive dem, der ikke kan lide jer. Og i det andet foredrag, så hørte jeg, der siger han det på en lidt anden måde, I må lære at tilgive dem, I ikke kan lide. Det er to hårde piller, ikke? At sluge. Altså, når vi går helt ned, vi kan jo sagtens sige, jeg har jo ikke nogen uvenner, der er ikke nogen, der ikke kan lide mig. Altså. Men der er jo altid nogen, der kan blive irriteret, og hele det der irritationsproces, det starter med, at man bliver irriteret, ikke? Så cykler man op til had, direkte had mod hinanden, og demonisering af hinanden. Det skal vi afmontere, så godt vi kan. Det er hvad vi falder i en gang imellem, men vi skal prøve at afmontere det, vi skal brede det der budskab ud, at vi er ikke tossegode. Det har vi også fået at vide. Vi arbejder sammen med fanden selv, og vi er tossegode, og vi gør alt muligt. Nej, vi er hverken tossegode. Vi ved helt præcis, hvad det er, vi gør. Det betyder, at vi kan blive ved med at arbejde sammen, og vi ved godt, at vi har, som også Ville Køjfer sagde på det her møde, vi havde, Marbe, Helved og mig, at vi har jo forskellige meninger om de her ting. Og det har vi, og det er jo et udmærket udgangspunkt at have, at man har forskellige meninger om det. Men derfor så må vi jo arbejde, og det var vi enige om, som vi startede med at sige, Helved, Marbe og mig, det var, at vi må lære at arbejde sammen, og også ud fra forskelligheder, og det er rigtig godt, at vi holder de kurser op i klint, som vi holdt i år med, cirka 28 mennesker, 25, 26, 27, 28 mennesker, der deltog, og rigtig mange kom jo også ned fra Klint og deltog i de kurser der. Og Annette lagde huset til for anden år, og det begyndte vi på. Vi flyttede ikke derop for at irritere dem. Vi flyttede over fra Dan Hossel og Jernbanehotellet over i Odense, fordi vi simpelthen ikke risikerer at blive ved med at holde kurserne derovre, fordi vi skal lægge 120-30.000 kroner up front og betale for at rykke ind. Og hvis så kommer corona, og så mister vi penge og ingen får kursus. Det turde vi ikke risikere. Og så siger Annette, så lægger jeg bare huset til Annette Christiansen. Hun lagde, som ikke er her i dag, men hun lagde så huset til gratis, så vi kunne, der kan vi sidde op til 40, hvis det skal være sådan lidt presset. Men det kan godt lade sig gøre. Og det viser sig, at der kommer et samarbejde med dem op på Klint. Det er jo mærkeligt nok, det ender lige præcis der. Hvorfor skulle lige være det sommerhus lige der? Men det var det eneste, der var ledet, det eneste, vi kunne få gratis. Så det eneste, vi kunne betale, og vi turde betale. Så det er jo forsynet, som jeg talte med i prægen her i frokostpausen. Man skal være meget opmærksom på det med forsynet. Altså guddommen. Arbejder vi foran forsynet eller bagefter? Hvis vi beder om at få de her tegn, så vi gør det rigtigt. Vi ikke går for hurtigt frem, eller går for langsomt frem. Men vi er lige tilpas fremme. Og hvis vi er i tvivl, så vi bruger bønnen, som også Martinus anbefaler os i højeste grad at bruge. Brug bønnen til at få tegn på, hvad skal jeg nu gøre? Vi kommer jo hver dag, eller tit, i tvivlsituationer. Skal jeg gå til højre? Skal jeg gå til venstre? Skal jeg gøre det ene eller det andet? Og så må vi jo prøve at se tegn, og mange, man kan få tegn på alle mulige tænkelige måder. Se efter tegn, eller sov på det, som en sagde. Sov på det næste dag, så ser du på det på en helt ny måde. Så får du nye idéer måske. Og jeg ved det personligt, jeg kunne tale ud på personlige erfaringer, jeg kender også en masse andre, der jeg kender, der bruger bønnen, og så får de et tegn. Det kan være på alle mulige tænkelige måder. Det kan være en lastbil, der du kører forbi på motorvejen, og så står noget på siden, og det var lige det, jeg skulle vide. Eller du ser en overskrift i en avis, eller du hører noget i en radio, eller der er en person, du møder, der siger noget til dig. Det er jo vi alle sammen forsynet for hinanden jo. Så det er faktisk meget vigtigt, at vi bruger den og hjælper hinanden med at få det her i virkeligheden. Alt det her, vi gør, det er jo rigtig vigtigt, at vi bliver ved med at holde fast i overfor andre, at Martinus ikke vil have ændret et komme. Det ved vi, han har sagt. Og vi ved også, at han vil have, at det skulle komme på hans hånd. Og det står vi fast på, og så arbejder vi sammen på alle andre ting i måder, hvor vi kan opleve gode ting, som vi også gjorde i sommer og sidste sommer. Og så bløder det så nok op hen ad vejen. Det er en lang træk, vi skal til at tage nu. Det er ikke sådan noget, det er noget, vi vil tage til om 1, 2, 3, 4, 5 år, eller måske helt op til 10. Det er en lang træk, der skal tages, før vi når derhen. Men det er vejen, vi skal bare tage det i første skridt på vejen, som vi er begyndt at tage.
og så skal det nok komme på plads alle sammen. Tænker jeg, det er hovedbudskabet i det. Og så det glædelige, det er, at vi udkommer med en ny verdenskultur der. Der har vi ikke mere. Vi skriver ikke mere. Det skal ud til herre på Danmark. Halvdelen af dem, der udkommer eller mere, det går ud på de her messer, kropsindholdmesserne rundt omkring. Og der skriver vi ikke mere om retssag. Det er jo lidt... Altså, det er jo ikke så spændende for herre på Danmark at åbne sin tidsskrift ud i Brøndbyhallen. Så siger han, de kræver 2 millioner af hinanden. Det er, hvad er det med kærlighed at gøre, ikke? Altså, vi skal jo lige vise det gode eksempel. Det er jo faktisk det, der meget, meget, meget handler om i virkeligheden, at vise det gode eksempel.